Thomas Frank, en sejr og endda på hele 4-0. Hvad kommer man til at hæve ud af den her, når man er cheftræner i Brøndby IF? Jeg synes, vi viser, at vi er på sporet som de sidste to kampe, i forhold til at levere en tilfredsstillende præstation. Vi viser noget karakter og mentalitet. Jeg synes, vi viser rigtig fornuftig kontrol og spil de første 25 minutter i dag og kommer fint foran 1-0. Så vi viser en masse mandsmod og fightervilje og energi, da vi er under tryk, specielt i første kvarter af den her leg, og vi virkelig står sammen og afviser alt. Og så viser vi en virkelig stor skarphed på vores chancer. Det, som vi har manglet i de første par kampe, og som vores modstandere måske også har været lidt dygtigere til end os, det viser vi. Og så er vi selvfølgelig glade for clean sheetet, også det første til Rønnow, så det er tilfreds. Der har været nogle svære udbanekampe, hvor der er præsteret endnu en svær udbanekamp på den her. Hvordan har troen været i forhold til at være på at skulle hente en sejr her? Jamen, troen har været god. Altså, vi har ikke været i tvivl. Jeg vil sige, den er blevet stærkere på de to flotte foregående præstationer mod Randers og Omonia. Så der er jo ikke i tvivl om, at vi kunne hente de tre point. Selvfølgelig ved vi godt, at hver kamp har sit liv. Så optimismen og troen oven på det og i sidste uge, det gjorde, at vi gik ind med en stor tro på tingene. Og vi ved godt, hvad vi indeholder, og vi viser noget af det i dag. Hvad er det for nogle ting undervejs, der kan gøre, at I starter godt? Så kommer måske en lille smule ud af den, men så kommer tilbage igen og får lukket kampen helt. Hvad er det for nogle ting, der gør en forskel set for din stol? Jeg synes, vi mangler lige lidt kvalitet-mod til at holde lidt bedre fast i bolden i vores dårlige periode. Til gengæld viser vi enormt stor mandsmod og fighter-egenskaber og karakter. Og så viser vi, at vi har nogle virkelig dygtige klassespillere, som kan gå ind og lukke kampen i første timer til 2-0, og så selvfølgelig Eriksson Elmander til 3-0, så det er meget tilfreds med. Ja, der er helt taget mange mål og assist fra de offensive kræfter og angriberne i dag. Hvad er det for nogle ting, der er lykkedes for dem nu? Er 7 mål i 2 kampe nu? Ja, men jeg synes, de både finder hinanden, og det er klart, at hver kamp har sit liv. Så det er sådan lidt af, hvordan det skaber. Jeg er meget tilfreds med det første, hvor jeg synes, de tre op foran ligger ind under hinanden, som vi har snakket om og trænet. Og så er det en helt klasse individuel aktion af Pukki til 2-0. Og så er det to farlige omstillinger, vi laver derefter.